Det er midnat i Islands hovedstad Reykjavik. Om sommeren går solen aldrig helt ned. Der bor 300.000 i Island, hvoraf 200.000 bor i Reykjavik. Byen blev opkaldt Røybugten, da de første vikinger så røg stige op af jorden på grund af den vulkanske aktivitet, der er i landet. Hovedindtægten i Island kommer fra fiskeri, men også tungere industrier som for eksempel aluminiumsværker spiller ind på den gode og voksende økonomi, Island har for tiden. Nye huse skyder frem over hele byen til fordel for de gamle træhuse. Desværre er det naturen, der kommer til at betale de store omkostninger. I midten af landet er et område på størrelse med Fyn blevet oversvømmet for at få plads til de nye aluminiumsværker. Sabine og Sune er flyttet til Island fra Danmark, hvor de skal studere og arbejde i et år. De er flyttet ind på Bjarnarstykket nummer 11 sammen med katten Mjausa. Hej Sune, glæder du dig til at starte på universitetet? Det gør jeg, Sabine. Det bliver altid også. Jeg har lige set et helt kult professor af den gamle skole over i kantinen, og det så ud præcis, som man forestiller sig sådan nogle gamle professortyper ser ud. Det var meget interessant. Jeg glæder mig til at studere dem nærmere. Hvordan så de ud? Så meget gamle og tørre ud, men de er sikkert ekstremt interessante. Hvad glæder du dig mest til ved at starte på universitetet? Jeg glæder mig til, at der er en masse nye spændende ting, og en masse nye forhåbentlig spændende mennesker at kende. Og jeg hører dem, hvor sjov nogle af dine professorer har været her. Jeg håber, de alle sammen er. Tidligt om morgenen, før universitetet starter, går Sune og Sabine med post. Om sommeren kan temperaturen let nå til 20 grader. Men islændingene har et ordsprog, der hedder: hvis du ikke kan lide vejret, så vent 5 minutter, for vejret skifter hurtigt heroppe. Om vinteren kan temperaturen let falde til minus 15 grader, men ligger normalt på omkring frysepunktet. Når vejret er godt, samles folk nede foran rådhuset for at fodre ænder og gæs. Ja, vi sidder så her på Café Hljómalind, som er et økologisk kaffehus med kun vegetarretter, og det er et rigtig, rigtig hyggeligt sted. Katrine synes, der skal kage lidt for sød, men ellers så kan vi rigtig godt lide det.
Cirkus er uden tvivl det vigtigste sted i byen. Her mødes Sune og Sabine med deres venner Maggie og Katrine. Filmer dig ikke? Du filmede før. Så skal du klippe den sammen som sidst. Kaffehuset Pritkit er det ældste hus i Reykjavik. På den økologiske café Jómalind holdes der ofte punkkoncerter. Skal jeg sige noget? Nu står vi så på Løkkevej, og Gay Pride-paraden nærmer sig. Og hvis man kigger ned ad vejen, så kan man se ufattelig mange regnbueflag. Så det ser ud til at blive meget flot og farvestrålende. Til Gay Pride i Reykjavik kommer der ca. 60.000 bøsser og lesbiske fra hele verden.